Forestil dig, at et land er i krig. Du er øverstbefalende. Hvilken strategi vil du vælge for at vinde krigen? Du har ikke travlt. Du har tid nok. Du kunne vælge at infiltrere fjenden indenfra. Langsomt og systematisk. Få dem til at miste modet. Få dem til at tro, at slaget er tabt. Du kunne vælge at udplacere sovende celler som en integreret del af fjendens samfund. Som din fjende har fuld tillid til. Din fjende ville ikke ane uråd. Vidste du, at Bibelen fortæller om en krig? En universel krig, som alle på jorden er en del af. Enten de ved det eller ej. En kamp mellem det onde og det gode. Der er 2 øverstbefalende. Gud står for det gode. Satan for det onde. Gud spiller med åbne kort. Han tvinger ingen til at blive sine soldater. Det bliver det af egen fri vilje. Satan arbejder med løgn, list og bedrag. Han skyer ingen midler. Hans ultimative mål er blot, at de ikke overgiver sig til Gud. Gud har nemlig vundet over Satan. Udfaldet af krigen er allerede givet. Sejren er sikret. Spørgsmålet er bare, hvor stor sejren bliver. Hvor mange tabere kan Satan få med i faldet? Vidste du, at Bibelen fortæller, at Satan arbejder med sovende celler? At han infiltrerer Guds soldater, de kristne. At Satan ikke kommer med horn i panden og 3 folk i hånden, men som Gud selv. Vidste du, at Bibelen fortæller om et bedrag med et komplot, som ikke engang den bedste Hollywood-film kan efterligne? Vidste du, at Bibelen fortæller, at næsten hele den kristne verden følger måbende efter? De tror, de følger Gud, men det er Satan. De tror, de følger Gud, men det er Satan. Hvordan kan du vide, at du ikke er udsat for dette bedrag?